De tre mærkeligste superhelte, dem har vi fundet til i dag. Og der er jo rigtig mange at vælge imellem, men vi har fundet de tre, vi synes er de mærkeligste. Og vi, det er mig og Michael Schødt, og du er jo vant til at tale til folket. Ja. Så vil du ikke læse vores tre jo, vigtigste, mærkelige superhelte op? Også det føles på en eller anden måde lidt mere alvorligt, vil jeg faktisk sige. Ja. Fordi man kan diskutere det så meget. Vi har lavet en liste. That's it. No more Mr. Nice Duck. Nummer tre, det er Deadpool. Daddy needs to express some rage. Og så har vi valgt, at nummer to er Dr. Manhattan fra Watchmen. Something lethal. Og så har vi valgt, at nummer et er Hellboy. Let me go in and say hi. Og det er vi rimelig enige om. Det er det, synes jeg. Tre fantastiske, mærkelige superhelte. Men hvad er en mærkelig superhelt? Lad os prøve at gå lidt ind i dem. Deadpool først. Altså, nu kender vi ham fra filmen nu, men det er jo også en tegneserie. Har du læst den? Ja, jeg har læst tegneserien. Jeg har ikke set filmen endnu. Jeg er vokset op med tegneserien, og den betød rigtig meget for mig. Det var det første gang, jeg så noget, hvor man brød den fjerde væg. Altså, hvor figuren talte ud af tegneserien til mig som seer. Have you seen this man? I never say this. But don't swallow. Shit. Did I leave the stove on? Det synes jeg var mærkeligt. Det synes jeg var virkelig mærkeligt. Og når man ikke har brugt så meget tid på, eller man bare læser klassisk fiktion eller almindelige tegneserier, sådan, og så første gang man oplever det var meget mindblowing for mig. Filmen rammer på mange måder tegneserien rigtig godt, synes jeg. Og har de taget humoren med over? Ja, det er en satire hele vejen igennem dybest set, men han er stadigvæk en rigtig superhelt, selvom han bare... Hans superkræfter er jo ikke mærkelige. Nej, han kan ikke gå i studiet. Men det er hans opførsel, der er meget mærkelig, og han falder... Han er jo en outcast, ikke også? Han er jo ikke en del af samfundet. Og det gør han meget opmærksom på. Så er der Dr. Manhattan. Jamen, han er jo ikke rigtig en helt, det er så underligt meget. Altså, han kan alt, og jeg synes, han ødelægger superhelteuniverset ved, han kan alt i alle tider. Samtidig og i flere paralleluniverser. Ja, altså, og når han sidder helt alene på Mars og er den her superhelte, jeg ved ikke, hvem han hjælper med hvad, men... Nej, jeg kan ikke, men han er bare så underlig, også fordi han ødelægger egentlig historien. Why would I save the world? I no longer have any stake in. Så er der vores nummer et. Ja. Og ham elsker vi jo. Hellboy. Hellboy, ja. Den er svært at komme ud om, synes jeg. Ja, altså det er den mærkeligste, mest fantastiske anti-helt. Anti-superhelt. Jamen det må også være den stærkeste anti-helt. Altså Satans søn som helt. Det er deroppe af bakke. Så der kommer du altså med noget dårligt gemmelse. Og så er det også vigtigt, han er jo grafisk stærk. Altså han er sindssygt flot at se på. Både sådan set i tegneserien af Mike Mignola, men også altså i filmene. Både tegnefilmene og filmen med Ron Perlman er jo utrolig. Wouldn't do that if I were you. Han er jo den der, altså den klassisk helteting egentlig, det der med, at de har en indre konflikt. Men hans konflikt er bare så meget voldsommere end alle andre, for hvis hans horn vokser ud, så bliver han til en dæmon igen. Og det skal han ikke, det skal ikke ske, og så skal han redde verden samtidig. Jeg synes, det er forrygende. Jeg elsker Hellboy. Alle superhelte er jo på en eller anden måde mærkelige. Men hvis vi egentlig skal have det mærkeligste, så er Hellboy vores bud på nummer et. Men vi må så sige, på Facebook har der været ekstremt mange gode bud på mærkelige superhelte. Nej, altså lige mange, jeg slet ikke kendte, vel, I også ville pointere. Ingen, jeg ikke kendte. Nej, så er det. Jimmy Paulsen nævner Arm Fall Off Boy, som du sikkert kendte, ikke? Nej, det er simpelthen ikke... Jeg ved ikke, hvad der er. Altså, jeg siger, jeg kendte den, men jeg gjorde det ikke. Den er fra DC. Han kan tage armene af, hvis han skal forsvare sig, og så kan han tæve skurken på den måde. Det virker godt tænkt. Ingen hænder, ingen kage. Men Pete Rift har et interessant forslag på Facebook. Teenage Mutant Ninja Turtles, er det superhelte? Det er svært ikke, fordi de er jo super skildpadder, men de er jo bare gode ninjaer. Altså deres modstander er jo andre ninjaer. Det kommer simpelthen an på, hvem man ser det i forhold til. Om det er mennesker eller padder. Jamen de er jo heller ikke normale. Altså, Nej, Jeg er enig i, de er virkelig mærkelige. Altså, det er jo sådan en, hvor man har svært ved at vurdere, er det for sjov, eller mener det er alvorligt? Ja, det... Altså, jeg tog det alvorligt i mange år. I love being a turtle! Og så har Christian Lundgaard Køller en fantastisk figur. Dogwelder, der svejser døde hunde fast til skurke. Det er en super idé. Jeg må indrømme, det er et fantastisk forslag. Og jeg synes jo, altså vores liste er selvfølgelig klart den bedste, men mange af de forslag, vil jeg godt sige tak for, de inspirerer virkelig til at tænke mere over mærkelige superhelte. Time to wash my hands! Vi tager lige listen en gang til. Nummer tre. Det er Deadpool.
This is a different kind of superhero story. Og så har vi taget nummer to, det er Dr. Manhattan fra Watchmen. I'm not sure if I know what that means. Og nummer et er selvfølgelig Hellboy. Den er svær at komme ud af. How big can it be? En utrolig figur. Men der er jo virkelig mange, og vi synes, I skal byde ind på Facebook med endnu flere, så vi til sidst får den endegyldige liste over mærkelige superhelte. Tak til Michael for at komme og hjælpe mig. Ja, det har været en fornøjelse. Det er et fantastisk emne.